Der er mange, der får en amerikanerbil, som bruger den til at tage på træf og cruise rundt med venner og familie, tage ud i det danske sommerland og få verdens største is. Og så er der dem, som elsker høj fart, duften af brændte dæk og højoktan brændstof. I dag, der er jeg taget en tur nordpå. Jeg er taget op til en fyr, der er bit af drag racing. Jeg er taget op for at besøge Søren Mende og snakke en lille smule om den her. Mit navn er Michael, og velkommen til Hot Rod TV. Hej så. Goddag. Og velkommen. Tak. Og tak fordi jeg måtte komme nordpå og besøge dig. Ja. Der er noget, der er gået lidt op for mig i dag, da jeg kommer ind, fordi du var så beskeden, da vi snakkede sammen, at du havde jo et sted, hvor der blev lavet noget, og det var ikke fordi, det var vildt og prangende. Det første, jeg ser og får øje på, da jeg kommer ind i din garage, det er monster, der står bagved os. Ja. Hvis du ikke har noget i din garage, der er værd at se på, så... Men det har jeg. Men jeg synes selv, det roder lidt, og det er lidt slidt, men det bliver brugt. Ja. Jeg har ikke det her klassiske mandehjørner. Jeg har lidt herovre, men ikke... Når vi sidder herude, så er det fordi, vi laver tegninger eller kreationer på whiteboarden over for lige at beslag eller idé eller regner et eller andet. Eller, så bygger vi og hygger. Okay. Og, ja, tit alene også jo, men vi har nogle stykker, der går og skruer sammen. Hvordan kan det være, du fik passionen for amerikanerbiler i sin tid? Jeg har en far, som har skruet bil, fra jeg var blevet født. Mm. Men ikke i amerikanerbiler. Han skruede bare for naboer og for venner og bekendte. Ja. Født og opvokset i en 2,5-værelses lejlighed med 2 større søskende. Ja. Så vi boede 3 på et værelse og var vant til at være tæt. Mm. Og min fætter havde en garage, ganske almindelig villavej. Altså villavej, det er det jo ikke, boligblok. Ja. Og så med garage i gården, ikke? Og der skruede min fætter og gik og lavede til dagen og vejen på den måde. Og så har jeg jo altid været en del af det, at gå og rode biler dernede. Og det var selv samme garage, som jeg byggede min første amerikaner i. Ja. Men amerikanerbilen som sådan, det er jo nok bare effekten og buller og V8'er, der har fra med Orbeta. Altså, når der holdt en El Camino hjemme på gaden, fordi en eller anden ung mand havde købt sådan en, så var jeg bare fuldstændig. og min første bil skulle selvfølgelig også være sådan noget, men det var, dengang skulle man have mor og far til at kautionere. Og, så det var ikke lige det, jeg fik. Nej. Og så alligevel, så gjorde jeg, fordi jeg købte en 71 Commodore Coupé, som min første bil. Okay. Og min mor var, de var tosse. Nå. Men de kautionerede. Ja. Og så gjorde de ikke alligevel faktisk, for det endte med, at jeg fik lov af banken til at købe den uden kautionist. Okay. Men når ikke jeg var hjemme, så stod den gamle nede på gaden og pralte med den her gamle Commodore, fordi den var jo fed, og den var jo fin. Så et var jo, det kender vi jo nok, når man har børn, så skal man prøve at gøre det fornuftigt for dem. Jo. Når ikke de hører, så kan man jo godt sige. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Så det var, det er nok der min passion kommer fra. Ja, okay. Den første amerikanerbil, hvad er det? Jamen den første jeg køber, den køber jeg faktisk af en gut inde i Aalborg. En 63 Buick Special, 2-dørs. Ja. Men den er uden motorgearkasse. Okay. Og det synes jeg, det kunne man nok finde ud af. Ja. Så jeg ender faktisk med at købe noget motorværk, som så ikke var til den bil, men tænkte, det kan vi godt bygge i. Ja. Men det var så, da jeg fik det skilt der, så var der en, der var klogere end mig på det tidspunkt, så den blev sgu aldrig til motor. Og går sådan set lidt sur i projektet, og så, så finder jeg en gammel 55'er ved en kære mand, som du har jo besøgt, den første. Det er ligesom om den røde tråd, den kommer lidt i de her programmer. Jo, fordi Jes derude i Arden, han solgte mig faktisk min første amerikaner, som jeg fik lavet færdig. Ja. Og den stod muret inde i hans værksted. Og, jeg var bare solgt. Ja. Og vi fandt så en god, fornuftig deal dengang, og det var nogle andre priser end i dag. Ja. Og så fik jeg den hjem og
fik jeg vide, at den mod klubben, den får du sgu aldrig lave. Nej. Og 14 dage senere, der kom jeg på nummerplader. Okay. Så den... Ah, det var måske ikke 14 dage efter, jeg købte den, men i hvert fald 14 dage fra, jeg gik i gang med den. Ja. Jeg var jo sådan, jeg boede i en lejlighed inde i Valdemarsgade. Der havde man ikke nogen garage, så der var ikke noget at gøre. Nej. Og så min mor og far boede stadig i den her lejlighed, som jeg er født i, og havde den her bitte garage. Mm. Så min mor og far tog på sommerferie, og så fik jeg nøgleren til værkstedet. Og så fik jeg faktisk naboens overfor. Og det var de to sidste garager, så de var lige de her meter knap bredere. Ja, okay. Så den ene garage, naboens, der kunne min bil stå i, og den anden kunne jeg så skrue i. Så jeg skældte jo motor og lavede motor og fik det samlet. Og ja. Så jeg havde begge garager, så jeg stod op om morgenen i min sommerferie, kørte ud, skruede bil, pakkede værktøjer, det er den ene, og bil i den anden. Ja. Næste dag uge trak det frem, og så gik der, ja, for jeg gik i gang til bilen og kørte den, der gik under en måned. Ja. Så var jeg ude og køre i en 55 Chevrolet'er med V8'er og ja. Kørte i klubben til halvøj derude om den efterfølgende fredag. Ja. Så der vandt jeg vedmål. Sådan. Hvor mange biler er blevet til siden, så er standard amerikanerbiler? Det skulle jeg måske være forberedt på det spørgsmål. Det ved jeg ikke. Nej. Jeg har ikke talt dem. Men det ved jeg ikke. 10, nej. 15, okay. 20, jeg ved ikke. Er der nogen, der har gjort specielt indtryk, altså mere indtryk på dig end andre? Ja, der er vi inde på det med børn igen, tror jeg, fordi jeg byggede jo 55'eren og kørte i kørte vel 3 år. Mm. Og fik så øjnene for drag race og blev lidt luret af det og fandt ud af, at jeg havde jo alle dage gået og lyttet på, hvad de andre de havde af motor i, og den går kraftigt med godt. Og så lige over og spørger, hvad har du i den? Og den der, den går sammen godt. Hvad har du gjort? Du ved, så har dannet mig et billede af, hvad jeg godt kunne tænke mig at lave. Ja. Og så byggede jeg min første motor i 89. Ja. Og putter i den her gamle 55'er. Og mig og så min daværende mekaniker, makker, vi skulle bare ud og blæse. Ja. Du sagde dem at få den her færdig. Ja. Ind til Aalborg. Mm. 3 tommer uge under døren og gadesliks og hele skidtet. Så bare ind til Aalborg, og så bare ind og blæse om kap med alle dem, som havde givet en røvfuld med den gamle motor. Ja. Indtil det så var en Mondeo, der... Nej, Scorpio var vist på det tidspunkt. Han ville også gøre om kap. Ja. Det skulle vi ikke gøre. Nej. Så der fik vi sådan en lille... Vi fik ikke en bøde, men vi fik sat om en skideball, vi kan huske. Ja. Og så... ja... Så tog det jo bare derfra en regning med race. Ja. Og så for ikke at splitte den her gamle 55, så faktisk dengang, der var jeg alligevel lidt fornuftig. Mm. Så tænkte jeg, jeg skal have en bil, som, der havde vi kørt i nogle år i den. Man kunne godt se, hvis vi skulle videre, så skulle vi til at splitte den af. Ja. Så køber jeg faktisk en Nova, tror jeg, i Sverige. Mm. Uden afgift og træls at se på. Ja, okay. For at bygge den rimelig fornuftig pæn og ny fiberhjelm og bygge noget scoop og noget på og lave en small block til den og for at lave en gearkasse og Benny nede i Randers, som havde værksted dernede i gamle, der kørte også racer. Jeg havde rigtig godt med Benny, og Benny hjalp mig med mange stumper og hjalp mig meget igennem tiden. Ja. Og så fik vi den her gamle Novo køre og kørte faktisk i den i nogle år. Mm. Og så havde man selvfølgelig lige en gadebil i indimellem, man lå og kørte i, mens sommerperioden var til træf og sådan noget. Dengang der kørte vi jo, der kørte man altså træf hver weekend og drak sig i hegn og sov i spidstelt. Og, og så, hvad fanden købte det så? Men så tror jeg faktisk, der kom børn ind i billedet. Ja. Jeg kørte i en 63'er Chevrolet Biscayne efterfølgende. Og den... den havde vi noget gasserne op, og den var faktisk ret hurtig, og den brugte jeg på gaden, kørte i på gaden. Okay. Man kørte også drag racing og kørte til Lentop og alle mulige steder, men man kører i bilen. Ja. Så fik jeg sgu lige pludselig en besked på, at vi skulle have et lille barn. Ja. Og så blev jeg sådan lidt, jeg skulle ikke køre rundt med barn i den her gamle 63'er. Altså der var ingen sæl og ingenting. Nej, nej. Så på det tidspunkt, jeg kan ikke huske, hvornår det har været, der havde jeg en drøm om NASCAR på plader. Ja. Og de lavede jo en Monte Carlo i 86, som reelt set var en NASCAR, bare puttet på plader. Og selvfølgelig ikke med en vild motor, men det var vist en 305'er med, jeg kan ikke huske, hvad den havde heste. Det var også lige mig. Bilen som sådan havde aldrig været en drøm. Ja.
Men afgifterne dengang var jo astronomiske. Ja. Og så hørte jeg om en, der stod i Esbjerg, og den var ikke på plader, fordi de havde fået en afgift på 180.000 på den. Okay. Og det havde de jo ikke råd til, det mange år siden, så ja, den stod bare stod. Ja. Og Bent, som havde den engang, havde taget den hjem. Det var noget et eller andet i USA, en dame, der havde haft den noget. Men den til salg, og sådan er jeg altid drømt om. Ja. Så vi blev enige med, vi kørte kiggeren. Og vi startede bilen, og jeg sagde, at jeg er nødt til at prøve en tur ind for at se, om det er noget. Det var også træls at have en drøm, og så er det ikke det. Ja. Og vi får den her bil ud af garagen, og jeg kommer ud og kører, og jeg er bare solgt. Ja. Jeg skal have den bil. Så mod alle odds og forventninger og fornuft, så køber jeg den her gamle bil. Ja. Og så tager jeg og søger afgiften på den. Og får en afgift, der er noget fornuftigere end det, han har fået. Ja. Men det vil jeg sgu ikke betale for den, fordi det er jo stadigvæk ikke det, bilen er værd, hvis den står og skulle sælges. Mm. Så jeg indgav en klage og var inde og snakke med dem i Aalborg. Og de må være blevet træt af mig på en eller anden måde, inden vi er 12 skat. Mm. Fordi de indvilligede faktisk sige, at hvis jeg fik 3 priser fra forhandlere, som solgte sådan noget bilværk, så ville de sætte afgiften efter det. Okay. Og det har jeg jo ikke hørt før. Nej. Men jeg kom med en pris, tror jeg, der hed 99.000 i udstillingen syne. Ja. Ja. Så de papirer, jeg havde fået retur, de var streget over med slettelak. Ja. Og så var der skrevet, og nu vil jeg ikke hænge sig op, men stod der 47 okay. i afgift. Hold op. Sådan noget lignende. Så det var også, den stod mig lige omkring 100.000 dengang. Det var også mange penge på en ung valp og sådan noget. Men så havde jeg en fornuftig bil, vi kunne køre i familien. Ja. Og stadigvæk køre til straf. Ja. Så jeg betalte afgiften og fik den her bil ud at køre. Og så blev det ligesom vores skadebil i et par år. Ja. Hvor vi kørte til straf og sådan noget. Men der var ikke ræs nok i. Nej. Så. Nej, fordi at der sker jo lidt eller andet på et eller andet tidspunkt, at der skal noget drag race, og når man jamen kigger bagved os, ja, der er jo en historie der også. Det havde jo allerede været en år dengang, og, ja, og du ved, så var det de her børn, der gjorde, at den kom lidt væk. Mm. Men den har alle deres bygt. Ja. Så går jeg faktisk hen og køber en Vega, importeret fra Sverige. Ja. En rigtig rørrambil, ja, en rigtig racebil. Og vi kører alle det her gadeløb og ja, lidt gadeløb er det, men primært på Sindal Lufthavn og Lindtorp Lufthavn. Og hvor fint kørte vi ellers ind. Ja, alt det, der blev kørt af sådan noget dengang. Mm. Vi kørte jo en hel serie der, hvor der var rigtig mange, der kørte race dengang. Og der kørte vi i den her, det gik faktisk rigtig godt, og vi blev to år derovre. Ja. Og Benny ned fra Randers kørte fra os. Okay. Men vi var ikke helt populære, fordi vi kom i sådan en racerbil, ja, hvor mange af de andre jo kom ind og gadebiler. Ja. Så vi skulle have været ekskluderet af det her. Vi havde noget møde nede i Randers, hvor folk blev enige om, at der måtte ikke være sådan nogle biler med, i hvert fald når de var så lette, fordi det var en lille bil. Ja. Der var bare ikke nogen, der vidste, hvad den vejede. Nej. Men den var faktisk tungere end de fleste, de kom af, der kørte, fordi det var en jernbil. Okay. Men fred være med det, vi kørte, og det var skidehyggeligt. Vi hygger os jo gevaldigt. Hvad er det, der får, dig ind i den verden af racerbiler og drag race? Jamen det var jo tilbage til 55'eren, ja, da jeg flyttede herop, fordi at have en bil inde i Aalborg Midtby og ingen garage. Mm. Og vi boede i en passage, hvor folk fra Vestbyen gik i Jomfru Enegade, så gik de igennem, hvor vi boede, og så samtlige sidespejler og antenner og alt, de blev brækket af bilerne. Så der kunne jeg ikke have en bil til at stå. Nej. Jeg sov jo op i vindueskarmen. Lige snart der unge mennesker, så sov jeg på vejen i på gaden, ikke? Ja. Så jeg var nødt til at finde noget. Og så flyttede vi på landet. Der købte jeg gården herop helt tilbage i 90. Ja. 91. Okay. Så købte jeg gården herop. Og der var det et nedlagt landbrug med en gammel stald her. Mm. Så var muligheden for at bygge nogle racerbiler, for at bygge og ligesom komme væk. Men heroppe boede der jo faktisk af den her lille by at være en masse mennesker, som havde amerikaner. Ja. Og der var faktisk en good hop, som kørte drag race, okay, som boede her om bag. Ja. Og vi faldt hurtigt i hak, og jeg lærte hurtigt nogle skistreger ham, og ja, så begyndte vi jo at køre sammen. Mm. Og så blev det jo mere intens, og så begyndte vi jo at køre til Sverige, og ja. Og det var faktisk med Novaen, dengang, hvor det startede, hvor vi byggede den efter 55'eren. Ja. Og så blev det jo sådan lidt mere seriøst. Ja. Og det var jo sådan set Tom, der boede herovre, og så en, der hedder Erik, som stadigvæk bor her i byen også. Okay. Det var de gutter. De Tom og Erik hang sammen som racer og mekaniker. Ja. Og jeg begyndte så med min kammerat Jan der, og så mig. Mm. Og så var vi også fire, der blæste rundt til alle de her
Og så stoppede Tom med ræs i en periode, og begyndte så lidt igen, og så stoppede igen, og så flyttede han. Men jeg kunne ikke slippe det igen. Nej. Og efter en del år med gade og lidt racerbil, og så røg jeg i den klassiske skilsmisse, og det hele blev ligesom givet lidt op. Racerbilen, den gamle Nova, der, eller Vega, der er billeder her på, den beholdte jeg, og beholdte i skilsmissen. Mm. Og så, så fik den faktisk lov at stå i næsten 4 år, hvor jeg ikke kørte. Okay. For at få styr på, jeg flyttede faktisk herfra også. Okay. Men tog det tilbage på grund af, at det ikke blev solgt. Ja, okay. Og så blev, raceren solgt. Og vi, Marianne, min nye, ender faktisk med at købe en familiecontainer, Touran, ja, med plads til alle børn, fordi vi havde lige fået de i mine vores. Og, og da vi har haft den i ikke ret lang tid, så kom den første regning, og så kom der en regning mere, og det endte med at blive det dyreste bekendtskab nogensinde. Ja. Så den skulle bare væk, og jeg kunne ikke sælge lort, men der var en forhandler, som gjorde i amerikanere. Ja. Han kunne godt sælge. No. Så jeg endte med at køre over på kæren på Sjælland, og så tog jeg 2 amerikanerbiler med hjem. Så jeg købte en 91 Caprice på dansk plade. Mm. En gammel direktionsvogn fra Sjælland. Og den ender vi med at køre i som hverdagsbil. Janni havde den som hverdagsbil til at få arbejde i 2 år. Og så har vi en 61 Chevy 2-dørs, som var med i handel. Og den får jeg så først pladet på lidt over et år efter. Ja. Og blæser rundt i den. Og på det tidspunkt ligger jeg jo og kører til Aarhus og henter unger. Ja. Hver en weekend. Så det gjorde jeg enten i en gammel Caprice fra 91 eller også i en 60'er. Bare sgu. Ja, en 60'er. Ja. Og det var det. Det var sådan lidt hyggeligt nok. Det gik jo så bare sådan, at racer, det spørger jo stadigvæk. Men der var ikke nogen racerbil. Nej. Og vi var jo stadigvæk samlet med det. Den røde tråd, som du kalder det, de gamle mennesker. Ja, ja. Og når vi samles, så var det jo mange gange, for mit vedkommende, de racerfolk, jeg fandt over til bord ved og sad med. Og en dag vi kom hjem, jeg har måske nok været knap så social til den her fest, fordi alle gutterne, de var der, og Janne, hun kunne godt se, hvad det var. Det gik op i, det var race. Ja. Så siger hun til mig, jeg tror ikke, du skal sælge den bil, og så køber du en racebil. Ja. Det var tilsyneladende det, du brænder for. Vi ses. Ja, der blev du lidt nervøs, gjorde du ikke? Nej. Overhovedet ikke? Nej. Nej. Jeg vidste jo godt, så var det jo bare at sætte den der til salg. Ja. Og så sætte racerbilen på ønskelisten igen. Mm. Så vi fandt faktisk Camaro'en til mig i baggrunden deroppe. Ja. På Mosten. Ja. Den havde været til salg på nettet, jeg havde hørt lidt om den, men så tog vi på Mosten og kiggede, og der var forhandleren, det var sådan en forhandler, der havde den. Ja. Der var han nede med bilen, og han så min gamle 60'er, og vi blev enige om, det kunne vi nok finde ud af eller andet med. Ja. Så købte jeg den og skilte noget af på den, og så startede det derfra. Ja, okay. Men så var man ligesom 7 år længere frem. Der var sket en del på 7 år. Ja. Så det blev noget vildere grej. Ja. Faktisk allerede fra den af. Ja. Den var halvhæftig, den motor, der lå i, og den startede jeg med at lave om på. Og det er stadigvæk faktisk delene fra den bil. Ja. Som er basen af noget af det der i dag. Okay. Fordi det er vel, altså når man tager den beslutning om, at man gerne vil køre drag race, og ligesom fokusere på det, og bruge rigtig meget tid på det, så er det vel også en væsentlig større forskel, end at gå og skrue i en almindelig amerikanerbil. Det bliver lige pludselig lidt mere, jeg vil ikke sige professionelt, men det gør det vel på en eller anden måde, hvis du er ude og køre race. Jo, det gør det jo, men i bund og grund, så er det er jo de samme stumper. Mm. Og kærligheden, der bliver lagt i præcisionen i at lave en motor til den der, for mit vedkommende, det er i hvert fald det samme. Ja. Så man kan sige, stumperne er anderledes. Ja. Forstået på den måde, at den dyre krumtap, og det er måske ikke den, der ligger i sådan en, det er den originale. Mm. Men her i det, der ligger de bedste og de dyreste stumper. Ja. Men at skrue i det, der er nogen, der måske nok vil blive overrasket, når jeg siger, at det er sgu nogenlunde det samme. Okay, ja. Men det er det måske ikke helt. Der er nogle tolerancer, og der er nogle ting, man er lidt mere omhyggelig med. Mm. Men, jamen, det ved jeg ikke. Jeg gør det bare. Ja.
Altså, jeg ved godt, det er et mærkeligt spørgsmål at stille. Vi skal rundt og se bilen lige om lidt, og de andre biler, men om 10 år, kan du stadigvæk race? Jeg er stadig på racebanen. Mm. Jeg ved ikke, om jeg selv kører. Nej. Jeg har en søn, der bliver 15 nu her. Mm. Han siger, at han skal køre videre den der, hvilket moren siger, det kommer han ikke til. jeg ved det sgu ikke. Mm. Jeg vil sige, hvis som ting ser ud lige nu, med ræs og med de ting og sager, der er gang i bilindustrien og vores regering og vores politi, og så den drøm, jeg havde om at køre et eller andet på gaden med en lidt grov motor i, det tør man næsten ikke i dag. Nej. Politiet, de tager den jo. Ja. Altså, en original motor i en gammel El Camino, den kan man jo lave 500-600 heste på. Tør man at køre det? Jeg ved ikke. Jeg ved bare, hvis jeg ville ud og gøre det igen, at jeg kunne godt tænke mig at få en bil, jeg kunne bruge på gaden, men stadigvæk kunne køre noget gaderæs i, tage ud i weekenden og køre med min makker til Randers, og så tage dernede en aften og klikke fullfacen på, og så lige tage en 3-4 hit dernede, og så køre hjem igen og synes, det var fandme fedt. Mm. Det kunne jeg godt tænke mig, og så kan vi køre til Blokhus på søndag og køre is. Ja. Så om der står en racerbil, det ved jeg ikke. Folk tror, jeg er på vej til at opgive det hele, fordi jeg har solgt min lastbil og alle de ting, så jeg for, men på grund af corona og alt muligt andet, det ved jeg ikke, om det er det, der har taget mod lidt fra mange arrangørerne, men inkluderer nok også en selv, at der gik lige noget andet ind i der, hvor at det gik godt, ikke? Mm. Så, men ja, jeg vil ikke love dig, at jeg ikke er der. Nej. Om 10 år. Det er vel også noget, der har groet sig fast i ens det er DNA, ikke? For mit vedkommende er det jo en livsstil. Ja. Jeg ville jo ønske, at det kunne fortsætte herhjemme. Mm. Jeg har jo været forkæmper i 100 år for at få noget bane op at stå. Ja. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, det er jeg stadigvæk. Mm. På sidelinjen kører vi jo et projekt ja. Med nogle gutter i op på Sindal-kanten. Ja. Med at få lov at køre på Sindal. Okay. Og vi har jo været til forskellige møder med kommunen, og er jo faktisk nået rigtig langt. Ja. Men så bryder der lige pludselig noget op et andet sted, så får man lidt, der er nogen i Horsens, der måske, og det bliver til noget. Ja. Og så lige inden corona var vi faktisk rigtig langt i at lave et, vi havde lavet oplæg og sendt afsted med en parallelbane på Sindal Lufthavn. Okay. På grund af, at man har planer med Sindal Lufthavn, de er så blevet ført ud i livet, nu de er jo nedgraderet den fra Lufthavn til flyplads. Ja, okay. Så man er måske lidt interesseret i at holde nogle aktiviteter deroppe. Mm. Så det var tæt på et ja til at sætte i gang med at lave en parallel bane deroppe. Og så kom corona, og så tabte jeg sutten og tænkte bare, ved du hvad, der er ikke nogen, der gider at kigge på os de næste 2 år nu, fordi nu er der bare krise på alt. Ja. Og så prøvede jeg sådan lidt at komme ud af det, og så da jeg kom hjem fra ferie i sommers fra USA, så lå der en besked på min far, om jeg kunne tage med på kommunen til møde. Og det var tirsdag efter, jeg kom hjem om søndag. Sådan. Og så var vi til møde deroppe, og så havde så hende, der sådan set skulle komme med noget af det. Hun havde så corona, så vi fik ikke en masse ud af møde, men jeg blev ringet op efterfølgende. Mm. Og den er ikke lukket af endnu. Fedt. Men jeg må også sige, jeg er 52 nu. Ja. Og hvis jeg skal have noget glæde af banerne, så skal det snart være. Ja. Og ellers så bliver det jo kæmpe for sådan en som min søn, og de andre unge mennesker kan komme et sted hen og køre. Jeg tror ikke, der er behov for sådan en som dig i den proces, i forhold til at få lov ved kommunen og ligesom... Jo, men det er også bare, jeg har fuldtidsjob, og skal holde bilen ved lige, og man er med i klubben, og man er med, og du ved, der er bare for lidt timer i døgnet efterhånden til, at jeg brænder rigtig meget for, og det vil jeg nok blive ved med at gøre, men hvis ikke håbet for, at det lykkes, det er der, så er der fandme mange andre ting, jeg godt kan bruge min tid på. Og man kan sige, hvis jeg skal køre, jeg kan i hvert fald til at starte med, jeg kan køre derop, det kan jeg jo godt, men jeg skal ud på en klistret bane, hvor man kan bruge en rigtig bil. Ja. Så for mit vedkommende, så kæmper jeg i hvert fald for, at alle gadedrengere, de kan komme ind på en bane. Og hvis ikke vi får dem af vejen,
så ser vi bare ulykke på ulykke. Ja. Så vi skal have de unge mennesker ind på en bane under nogle fornuftige forhold, og så skal vi andre lige så stille krybe ind om og så få lov at lave en racerbane over tid, ikke? Jeg tænker, at vi skal rejse os op og så gå lidt i detaljen på Forden, hvis man kan tillade sig at kalde det. Det kan man godt. Det kan man godt. Den der kølefigur, den der er den Ford. Ja. Den er original. Skal vi ikke gå og kigge på så? Lad os gøre det. Søren, vi har fået fjernet stolen. Yes. Og så kan man virkelig se vilddyret i sin i sin ret. Ja. Er du stolt af den? Ja. Det er det. Den er den er blevet lidt som vi har drømt om. Ja. Den gode Brian Grønhøj har jo brugt længe på at designe flammer i samarbejde med mig og mor. Og Sten, som du også selv kender, Sten Gården, har pinstripe og male flammerne. Brian har designet dem, Sten har malet dem. Og så det er min kammerat Jakob Søndergaard, autolakerer, som malte bilen i sin tid. Ja. Så jeg synes, det er blevet, man kan se på et billede herovre bagved, at den var rød og havde Malteserkors og noget, dengang jeg købte bilen. Ja. Og den var faktisk også fin i rød, det skal den da have. Men sort med flammer, det er mig. Det kan nu. Det kan nu, ja. Hvor lang tid har du haft det? Hvor lang tid har du haft bilen så? Jamen, jeg tror faktisk, det nærmer sig 9. Ja. 9 år. Okay. Vil jeg tro. Hvis nu du sådan skal give sådan en guide rundvisning på din drag racer, kan du gøre det? Sådan, hvor du fortæller om, hvad... Altså sådan, hvad funktionen er. Ja, og hvad den er bygget op af. Og... Ja, bilen er lavet i Finland i 2005 af to skøre finner, som har drukket noget vodka og halløj, og har fået den idé, at jeg tror, de har bygget mange racebiler, eller flere i hvert fald. Flashback. End of flashback. Og så ville de lave en 32 Ford. Ja. Så de har formentlig købt en fiberskal, original mål. Ja. Og så begyndte de at lægge nogle jernrør op på bord, og så svejse et chassis op, som er lavet så godt, at den i dag er synet som en racerbil med et 7-5 tag. Det vil sige, at den må køre ned til 7,5 sekund på de 400 meter. Okay. Så de har gjort lidt rigtigt, og det er et rigtig pænt stykke arbejde. Jeg har en DVD derinde med, fra det første rør bliver lagt til bilen er færdig. Ja. Det er virkelig et par dygtige gutter, der har været i gang. Ja. Og alle delene er det bedste af det bedste. Det er Strange, det er Wildwood, det er you name it, Mauser, alle de rigtige stumper til at bygge en bil, der dur. Så er den sat op med PT, en small block. Ja. Og den var købt med en 620 kubiktommer big block i sin tid. Ja. Men den valgte jeg ikke at tage med bilen. Den endte så med at ryge til Danmark alligevel. Men jeg ville gerne selv bygge en motor til en. Ja. Så jeg byggede en 434 small block med lattergas på. Okay. Og kørte faktisk de første 4-5 år med lattergas. Og så kom jeg til et race en dag, hvor jeg lige havde brændt 4 stempler. Ja. Fordi lattergassystemet havde svigt i den ene side. Okay. Og så røg der 4 stempler, og så sagde jeg, aldrig mere gas på det lort. Næste gang, der skal noget tryk på den her bil, så bliver det fra noget andet end lattergas. Ja. Og det kan jo så blive en kompressor eller en turbo. Ja. Og det kom jeg jo til at sige så højt, at det var der nok nogen, der ville hænge mig op på, hvis ikke jeg gjorde. Ja. Så jeg begyndte at bygge min første turbomotor. Nu har vi haft corona og noget, men det er da vel 2 år, jeg har kørt med det her opsæt. Og det var faktisk færdigt, ligesom corona brød ud. Ja. Men så havde jeg jo god tid til at gå og få det hele til at spille og se pænt nu. Ja. Men så sidder der en totrins Chevrolet gearkasse bagefter, godt nok automat. Ja. Men hvis man kommer over og lurer her, og vi får den kære Claus til at flytte hænderne. Han hedder simpelthen Claus? Det er Claus. Og lidt tidligere mekaniker? Ja, han fik bare for lidt at spise. Okay. Gearskifte hernede. Ja. Trykflasken, der sidder der. Det er trykluftstyret gearskift. Ja. Og det er simpelthen computeren, der styrer, hvornår den skal skifte gear. Okay. Så de 2 gear skifter den selv, så jeg skal bare koncentrere mig om at holde i her. Ja.
Så det bedste stempel, der sidder her, det er min faldskærm. Mm. Så når jeg kommer over stregen på sådan 400 meter, så skulle jeg gerne trække den. Ja. Og på rattet her, der har vi to funktioner. Jeg har den røde knap her, er min brems. Så når jeg træder bremsen ned, trykker på knappen og flytter foden fra bremsen, ja, okay. Så er det kun forhjulen, der er låst. Så kører jeg varme de brede bagdæk op. Mm. Og når jeg så har varmet dem op, jeg smider den i anden gear med det samme, så lige snart den kører på en 6-7.000 omdrejning i anden gear, slipper jeg bare knappen, så begynder den at rulle fremad. Okay. Og så er dækken altså varme. Ja. Så har jeg min anden knap herovre, som er den transbrake ned i gearkassen, som gør, at første og bakgear, de faktisk står åben samtidig. Det vil sige, hvis man har en bil, der holder i første gear og i bakgear, så kan den altså ikke køre. Mm-hmm. Så trykker jeg speederen i bund, når lyset det holder med de fire lamper tændt. Ja. Så har jeg den her ind, og når lyset det bliver grøn, så slipper jeg den. Så flytter den ganske simpel bakgear. Ja. Og det vil sige, så står vi i første gear, og speederen den er i bunden. Ja. Og motoren den laver 800-900 hest. Så kan man selv begynde at lægge ting sammen. Så vælte den på røven. Ja, det må man sige. Og så begynder de her sådan skære wheeliebar at give mening. Ja. Inde i mørket nu, vi har lys fremme, så sidder der sådan en lille bitte smart ting derinde. Ja. Og det er motorstyringen, som styrer hele motoren. Og alle de ledninger, man kan se, der går i den, de er altså forbundet rundt omkring. På sensor, døser og ja, alt muligt. Ja, okay. Og det er jo det, der er forskellen på en almindelig traditionel, hvor man jo bare har en karburator og en tænding. Ja. Og så får man har et instrumentbord, som så... Så har jeg jo så sat sådan en her i. Nu skulle jeg nok have tændt i forvejen. Men, det er simpelthen en iPad eller et. Det er simpelthen sådan en lille iPad der. Og der har jeg alle motordataene, når bilen står og går og det. Så kan jeg se temperaturer og olietryk. Alle de ting, de er der på. Og så har jeg sat sådan en lille modul i, så den logger. Ja. Alt hvad bilen gør, og jeg gør, den logger den. Og der er jo forskellige ting, man har på i dag, hvor man... Det er ikke, den er ikke udbygget så meget som mange af de andre i dag. Jeg har mere, jeg gerne vil have gjort, og vi har også mere, vi er i gang med at lave på den, som skal ned og køres ind her i vinter. Ja. Men man har for eksempel på speederen, der har man jo en bitte potmeter, som fortæller, hvor stillingen er henne. Ja. Så når jeg kommer ned og siger, at jeg holder fandme fuld gas, så kan de jo sige, at det gjorde du ikke. Nej. Jamen det gjorde jeg. Så tænder vi computeren. Ganske rigtigt, det gjorde jeg sgu ikke. Nej. Så allerede der kan man sige, at der er en fejl. Du har gjort en fejl. Ja. Og det opdagede vi så i sommers på Mosten, at jeg faktisk ikke holder speederen i bunden, anden når jeg holder med lyset tændt. Ja. Lige snart jeg slap knappen, så går jeg af gassen. Okay. Og det var simpelthen, fordi jeg blev skubbet tilbage i sædet, og så kunne ikke nå. Nå. Så vi flyttede min speeder, og så endte det jo så i, at vi så ikke kunne holde den nede på jorden. Så ville den gå på baghjul. så måtte vi skrue lidt effekt af, og det nåede vi så ikke. Men der havde vi vundet dernede, men hvorom alting er, så fandt vi i hvert fald ud af kræfterne. De var der nok til, at vi ikke kunne holde den på jorden. Ja. Så satte jeg længere wheeliebar på den, for at se, om jeg kan styre den med det. Men det har vi ikke været ude at prøve. Det bliver spændende at se, om den kan det så. Ja, det bliver spændende. Ja. Vi har, KH Trim dernede i Herning, som jeg er glad for at vise, fordi uden ham, der havde det her projekt ikke lykkedes. Men der har vi et projekt her i vinter, mig og ham, hvor jeg har købt 8 temperatursensorer. Ja. Og det vil sige, at vi sætter altså en føler i det, der mange, der laver fra starten. Men det vurderede jeg ikke dengang, det var nødvendigt. Nej. Men nu sætter vi en sensor i hver udstødningsrør. Så vi prøver at logge på motoren, hvordan går den cylinder i forhold til den cylinder og den derovre. Og det er så det, vi skal ned og køre ind. Ja. Og så vores wastegate til at styre ladetrykket, dem har vi faktisk ikke haft anden på fjedre. Okay. De skal styres af motorstyringen også. Men det har vi ikke, så langt er vi ikke nået endnu. Nej. Men allerede nu, så laver vi godt med kræfter til, at nu kan vi begynde at lege med at få... Når det er kørt ind, så skal vi kan starte ud af hullet med lav ladetryk. Ja. Og så køre op i et meget højt ladetryk. Eller ikke meget højt, det bliver det aldrig, men lidt højere. Ja. Nu starter vi med det ladetryk, den laver, og så kører vi med det hele vejen. Okay. Så vi vil helt sikkert komme til at køre stærkere. Ja. Hvad siger fruen til, at du kører sådan en her? Jamen... umiddelbart jo ikke noget. Nej. Vi kører jo stadig. Men hun siger selv, at hun er ikke, hun er ikke så stolt ved det her mere. Nej. Og det er fordi, at
Hun har kunnet mærke på mig, at jeg har været nervøs, og jeg har været bange. Ja. Hvor det har været tæt på at gå galt et par gange, og det har jeg haft, jeg vil ikke sige svært, men jo, jeg har svært ved at ryste af mig. Mm. Mosten gav mig respekt et år, hvor jeg mistede grebet et godt stykke ud, ja. og er tæt på at sætte den i hegne. Ja. Og så havde jeg et frygteligt stund i Sverige, hvor den gik sidelands for mig med, jeg ved sgu ikke, hvor stærkt vi kører, med 150 meter ud. Mm. Og der til alt held starter jeg venstre vognbane, og den sætter direkte til højre. Og jeg er faktisk fra jorden med tre hjul. Okay. Og det er der en, der har på video, hvor at, jeg var slet ikke nervøs, det skete. Det hele det foregår så hurtigt, jeg nok ikke tænker over tingene. Men det har jeg nok gjort bagefter. Ja. Fordi der fortalte vores logger i hvert fald, at speederen den var ikke trykket i bunden, lige snart jeg slap knappen. Nej. Og det var ikke, fordi jeg ikke kunne nå. Det var, fordi der var noget i mig, der sagde, at slipper den. Ja. Da vi så fandt fejlen, og jeg fandt ud af, at det var faktisk en, det var vores egen fejl. Det var noget, vi har bygget forkert på bilen, der gjorde, at den lavede det stunt der. Det tog det over en måned at finde. Ja. Og da vi så fandt den, så var det ligesom om, okay, så er der ikke noget galt. Så må vi jo bare lige have et par ture. Ja. Og dem fik vi på Mosten, hvor at vi holdt på, og hvor det fungerede. Ja. Så, ja. Det, man får lidt respekt for det, ikke? Jo, ja. Jo, man kan sige, hvis man begynder at kigge lidt rundt omkring i verden, så kører man sjældent over 1000 heste i sådan et kort chassis som det her. Ja. Og det er så et stykke tid, siden vi var derovre. Ja. så jeg må nok sige, at motoren skal over i noget andet, hvis vi skal have udnyttelse af det fuldt ud. Ja. Så det kan være, der bliver en hot rod til salg engang. Det ved man aldrig. Nej. Kan man høre den starte? Jeg vil vende det bare på, at du spurgte. Er det rigtigt? Ja. Noget andet end hverdagsbilen, hva'? Ja, lidt sjovere. Jeg er faktisk glad nok for, at jeg havde hørebørn på. Det kan man så ikke lige se på videoen, men du gav mig et, og det var pænt gjort. Det stikker lidt i øjnene, når det er sprit, vi kører på. Ja, det er jo E85. E85? Ja, okay. Race. Så det er ikke almindelig tankstations E85, men det har den her lidt metanolstikken i næsen. Ja, man kan jo ikke lade være med at kigge rundt i garagen, fordi der står jo også lidt andre ting. Ja. Du er jo en fyr, der godt kan lide at skrue i ting. Jo. Og der står lidt forskelligt. Skal vi gå over og kigge på den gamle El Camino? Eller? Det kan vi godt. Det må være en projekt. Ja, det er lidt et projekt. Det var sådan et skørt påfund en dag på min kones haderside, Markedspladsen. Ja. Der dukkede den her op, og jeg tænkte, hvor der var. Det kunne være fedt at have sådan en igen. Ja. Så mig og en kammerat, vi blev en, han har haft en, og den var han lidt uheldig med, så... Hvad der er? Vi kører sgu desværre hen der. Og så har jeg en gammel motor, jeg er ved at lave. Ja. Så finder vi en gearkasse, og så manden, han ville sælge den uden. Mm. Så blev vi enige, hvad der den henter vi. Okay. Så det gjorde vi. Nu står den her. Hvad er planen med? Jamen planen er faktisk, at den 307, som jeg har til at stå, som kunne have været den originale, og så en gammel 3,5 gearkasse, det skulle have været sat i, og så skulle den synes, 12-synes og på plader, og så bare skydes af. Og så tænkte jeg, at man kunne også bruge den som gaderæser til mig selv, men nej, det er ikke det, jeg vil. Så ja, vi blev enige om, at vi sætter sgu lortet til salg, når den er færdig. Ja. Og så gik mig og min søn her i weekenden og kedede os. Og så på sådan en gammel bil, der sidder jo stelnummer. Ja. Og så havde jeg siddet og kigget på papirerne. Mm. Og så viser jeg sig så, at der er en fejl i stelnummer. Nå. Og det begyndte jeg jo sådan lidt at svede over, fordi det kan jo godt være trist, når man står med en bil med stelnummer. Men jeg synes, man har kigget på den, og det,
Det gør ikke noget. Nej, okay. Men bilen er så født big block. Ja. Hvilket vi ikke vidste, da vi købte den. Okay. Så det bliver den jo ikke mindre interessant af. Nej. Så vi har faktisk overvejet, om vi kan sælge den, som den står. Ja, okay. Og så droppe det projekt small block, fordi det ville være synd at sætte en small block ind og så. Mm. Så hvis der er nogen, der har lyst til en big block El Camino, så henvend sig. Hvad er pris? Jamen, jeg ved sgu ikke. Alt efter hvor meget, der skal følge med til bilen. Ja. Men omkring de 40. 40.000? Ja. Det er jo en. Vi sætter et friskilt ind lige der. Så vi ser, om vi kan få den solgt. Ja. Den er rigtig fin indvendig, og den har været rammeløfter og skilt nedenunder med nye bøsninger og nye bremser og fornuftige hjul. Og, ja. Det er et godt projekt, ja. Men det er et projekt. Der er altså en ting, jeg ikke kan lade være med at stå og kigge på. Nu ved jeg godt, vi har snakket om drag raceren, men de dæk, der bliver brugt til sådan en. De står og krøller op på hylden. Hvad er det for en slags dæk, man smider på sådan en? Jamen, det er flix, ja. Og det er jo nogle, det er nogle dæk, som bliver meget klister, når de bliver varmet op. Ja. Og det er jo derfor, vi laver den her burnout, inden vi starter. Mm. Det der med den knap, jeg fortalte om, og det. Ja. Men det er jo simpelthen fordi, når de bliver varme op i vand, som vi starter i, så får man temperatur på dækken, og så slipper man, og så lader man bare ræse ud af, og så har man sin kone til at rende og guide ind tilbage i det spor, man har lavet. Fordi så står man rigtig godt ved, fordi det gummi, jeg lige har trukket på banen, det står ikke varmt, og mit dæk er varme. Mm. Så når jeg kører i det spor tilbage og starter i det igen, når jeg så skal afsted, så står den rigtig godt ved. Okay. Så det er jo derfor, man varmer dækken op. Ja. Men nogle store bløde balloner. Ja. Baglygterne, er det ikke originale? Eller? Ja, mig bekendt sidder de fra en original 32, sådan her. Okay. Godt ske, nogen vil mene andet, men jeg mener altså, de ser sådan der ud. Ja. Så jeg plejer at sige, at det eneste originale af en 32, der er på bilen, det er baglygter og kølefiguren. Ja. Og så var der en gang, jeg kunne sige, at forlygteren også var, men... de er blevet byttet ud med noget andet lys. Ja. Man vil nok ikke kalde det forlys, men hvis jeg bliver stoppet en dag på vejen, så kan jeg da sige, at der er lys på. Ja. Så. Det er pyntet lys. Ja. Så, new headlights. Ja. Skal vi gå over og kigge lidt på dine pokaler? Der er jo et stort pokalskab. Det har jeg altså ikke støvet af. Det gør bestemt ingenting. Jeg lå for varmen igen, nu har vi røget en uge. Der er jo lidt her. Jamen, jeg er også gammel jo. Ja. Det er et par dage siden. Men du må da gerne se, om du kan finde alle dem, der er 1 og 2 på. Det gør ikke noget. Nå, men det gør sgu da på de fleste af dem. Ej, det var bare pral. Hvorfor er du mest stolt? Det ved jeg faktisk ikke. Det er sgu aldrig ting nu. Det er vel dem alle sammen? Ja, et eller andet sted, så er det jo... Altså, jeg vil sige, jeg har en et eller andet sted derinde, hvor det er... pæneste hot rod, eller anden plads pæneste hot rod, der var vi 2. Så, men det var i racerbilen til et bil halløj engang. Var det samme klasse som Gert Maj? Nej, det har han også prøvet. Nej, det var det ikke. Det var faktisk mod Ulrik. Ja. På det store fine banner, vi har, der hænger dernede. Ja. Den hot rod, som jeg tror faktisk, det var ham, som fik førstpladsen. Okay, okay. Men jeg har da et par... Dem, der sådan kender lidt til racer hjemme, så Mosten er jo et godt sted, hvor mange af folk fra den røde tråd mødes, og mange motorcykelfolk og bare almindelige herrer fra Danmark kommer og selvfølgelig også dernede. Ja. De er fede. Dem er jeg da tilpas med. Er du på Mosten næste år? Det ved jeg ikke. Nej. De kommer lidt an på deres opsæt dernede, tror jeg. Mm. Okay. Det er et spørgsmål om, hvor mange ture man kan få lov at køre, og hvad det koster at deltage og sådan noget, fordi det er jo ikke gratis, men man gider heller ikke sidde en hel weekend og glo for 2 ture. Nej. Så kan man sgu bare tage til Sverige og regnvejr. Det er det samme. Så, Jamen, det kunne jo være, at man kunne få lov til at opleve dig dernede næste år. Ja, altså. Hvis alle kommer til at spille. Hvis alle kommer til at spille, så skal vi da prøve at køre et par ture næste år med bilen. Nu håber vi på, at de sidste ting, vi får lavet i vinter. Ja. De gør, at vi når målet med den. Ja. Så ikke, at vi har et mål, men vi har nogle ting, vi ikke har fået lavet færdigt på den, som,
som vi hele tiden har ville lave, og det er i hvert fald med til at gøre, at vi kan trække lidt mere effekt ud af den. Ja, okay. Så der er noget, jeg ikke kan lade være med at stå og skule lidt over til, og det er bilen bagved dig. Det er jo det er jo taget ud af fars fede ferie. Ja. Det er noget af en flyder. Det er faktisk lige dig, det der. Ja, det skal du sige, den er til salg. Men den er delt ned med fin. Ja. Det må man sige. Det er en fed originalbil, og jeg synes, todørs stationcar, så kan det næsten ikke blive federe. Nej. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er lidt vild med stationcar. Jeg hentede faktisk en Torino stationcar for ikke så længe siden, som jeg så solgte videre, fordi vi kom ikke rigtig videre og kom ikke i gang med den. Nu så en kammerat, der købte den, men der var jeg helt skudt i. Der er bare noget med stationcar som mig, jeg ved ikke hvorfor. Kan du fortælle lidt andet spændende om den? Andet end at den er fantastisk flot? Ja, jeg har jo kendt bilen i mange, mange år. Ja. Min kammerat har haft bilen i 32 år. Mm. Og bilen har ikke været rørt i 32 år. Mm. Jeg har selv kørt en helt del til træf i for 16 år siden, og der før. Ja. Men for 16 år siden, der tror jeg, der skete der et uheld med motoren på den, og så parkerede han bilen ind. Okay. Og så begyndte han faktisk at skille den af. Nå. Rykke fronten af den, og rykke motor og gearkasse ud af den. Ja. Og så blev vi enige om nogle år senere, han ville have noget lidt vildere i den. Ja. Og så begyndte jeg at bygge noget andet motor til den. Og så får vi bygget en anden motor. Og Bo har selv lavet undervognen på den med nye bøsninger, nye fjeder og nye støddæmper. Så er der sat opgraderet bremser på den. Mm. Tokreds og skivebremser. Men den blev aldrig lavet færdig bilen. Nej. Så 16 år senere, der står jeg med min hot rod, jeg lige har solgt. Ja. Og siger til Bo, at den skal ud og køre igen. Det er sgu synd. Jeg er ikke sikker på, at jeg beholder den, men den skal ud og køre. Ja. Og så finder vi en pris, og så henter jeg bilen. Det var så her i sommer. Ja. Og så samler jeg den færdig, og ender så med at lave den originale motor, fordi den har faktisk ikke taget skade. Nej. Der er faktisk en, man kan da se, hvad, det var faktisk bare sådan en lille vipperarm her, ja, der var knækket. Og så havde den bukket en stødstang, ja, som sådan en, der sidder heroppe i. De to ting havde taget skade, og det var det. Okay. Så jeg får den originale motor lagt i den, men den er født med manuel gearkasse, og det gider jeg ikke køre med igen, nej, for det havde jeg også i min hot rod. Ja. Så jeg ender faktisk med at lægge en racer gearkasse i, som jeg har bygget til min, eller jeg har ikke bygget, men jeg har fået den bygget til en motor, jeg har til at stå. Mm. Til mit næste projekt forhåbentlig. Ja. Men den ender med at lægge her i. Ja. Og den kører fint nok. Det er slet ikke det, man kan sagtens køre med den, og der er ikke noget voldsomt i det. Nej, okay. Men den ryger ud, og så har jeg fået en anden gearkasse til den, som skal i den. Ja. Og det er sådan set det, som er uoriginal, mm, som sådan på bilen. Okay. Og så har jeg selvfølgelig været nødt til at sætte et skifte ind i bunden af bilen, ja, til den her automatgearkasse, fordi den var manuel før. Ja. Så man har lavet bremsepedaler det hele rigtigt og sat powerbrake. Så det gjorde det rigtigt, men ja, bundskiftet, det hører ikke til sådan en bil her, det ved jeg. Men det var den hurtigste måde for at komme ud og køre igen. Ja. Hvis nu man køber den, følger Elvis-figuren med så? Jamen, så bliver det også til prisen der. Altså, chancen for, at jeg tager den med hjem i dag og køber den og sådan noget, den er måske ikke stor, men skal vi prøve at køre en tur i den? Ja. Det kunne så vi godt. Så kan vi tage det derude. Ja. Så må vi se. Så kan vi snakke detaljer på landevejen. Ja, lad os gøre det. Nu ved jeg godt, at du er vant til drag racer og hurtige biler og sådan, men når du kører rundt i sådan en som den her, kan det noget også? Det kan det. Ja. Det er bare hygge. Ja. Og det er bare, ja, jeg vil sige, jeg hader det ikke så meget som konen gør. Det er heller ikke, fordi hun hader det som sådan, men det er bare noget andet. Ja.
der er lidt forskel på at tage 0 til 100 på ingen sekunder, og så den her, hvad, ja. Hvor lang tid tager det der? Med den her? Ja. Det ved jeg ikke. Nej. Jeg har aldrig prøvet. Hvad giver det dig, når du er ude og kører amerikanerbil? Jamen, det, jeg elsker bare... Det er jo lidt ligesom den der... ja, det er jo indgroet i en, og jeg elsker bare fornemmelsen af V8'eren og det her store bil og ja. Vejen til, hvor man er nu. Altså ja. Vejen til nu. Nu sidder vi her i bilen, og den kører, og den har været adskilt, og man har været i gang i, ja. i en del timer, ikke? For at få den færdig. Nu har du jo fortalt mig en del om den her bil, da vi gik rundt på værkstedet, og hvordan får du det i kroppen, når det er sådan, at den på et eller andet tidspunkt bliver solgt? Hvad, er det vemodigt, eller hvad? Ja, det er det, og det er det hver gang. Ja. Ja. Jeg siger hver gang, det fortryder jeg. Jeg skal jo ikke solge den. Nej. Men så kommer der jo en ny til. Ja, jamen, det er rigtigt. Og det er jo bare... Ja. Ja. Hele... Jeg er jo nok den der mekaniske fyr, der bare gerne vil lave noget færdigt. Mm. Og når det så er færdigt, og jeg synes nu... Nu er det hele sgu, så det kører, og det fungerer, og når man tænder lyset, så tænder lyset, og alt fungerer. Ja. Hvad skal jeg så lave? Ja, så skal jeg videre. Ja. Så. Hvad er projektet så bagefter? Jeg drømmer jo stadigvæk om det her race, og det her, det bliver aldrig en racerbil. Jo, nej. Det kunne det godt, og det kunne være fedt at lave, men den er for fin til at splitte. Ja. Så hvis jeg skulle smide en egen motor i den her, en egen bagtør og smide på, så er det faktisk at ødelægge den her fine bil. Ja. Så ja. Var det nu, vi skulle lave 0-100? Var det, du sagde? Det kan vi godt prøve. Hvis der ikke kommer et rådyr eller det ellers. Ved vi ikke. Nej, men, så tager vi. Vi satte. Se, så gik den ud. Det er sådan en amerikanerbil, det kan. Jeg ved ikke, om vi er der, men det rækker. Jeg vil sige, jeg har lidt fornemmelsen af fars fede juleferie, når vi sidder i den her jo, kæmpe lukker. Altså, man kan jo se det her. Ja. Et par diagonaldæk, det kører sgu ikke som en... men jeg synes faktisk, alt taget i betragtning, så kører bilen forbløffende godt. Altså jeg vil sige, at det kan fandme noget, når man sidder i sådan en sofa her, og lyden af motor, og også duften. Altså, det har bare en speciel duft, ikke også? Som fruen nu siger, det lugter af gammel kælder. Ja. Det gør det ikke. Det lugter af gammel bil. Ja, lige præcis. Og der er nogen, der dufter værre end andre. Det her, det er i hvert fald på min top 5 over rigtig god duft. Det er rigtigt, det her. Men nu er det jo altid dig, der udfordrer folk. Ja. Så sådan sidder og snakker. Mm. Og så fortalte du mig, før du aldrig rigtig selv har kørt det. Ja. Skal jeg ikke holde det kamera? Det må du fandme gerne, Søren. Det kan vi godt prøve. Fordi så synes jeg da faktisk, vi skal holde ind her. Lad os gøre det. Det vil jeg da nyde. Og det vil jeg sige, hvis det her det kommer med, så var det ikke en del af aftalen. Nej, det er jeg også men sådan lidt... Men jeg hørte bare lige sige. Dig sige i garagen, at du ikke havde kørt før. Nej, det har jeg heller ikke. Og ved du hvad? Det er så i dag, du gør det. Det er helt vanvittigt, det her. Jamen... Det er første gang, jeg sidder bag ved rattet i en amerikanerbil. Det er første gang, jeg sidder bag ved kamera. Så kører vi, sagde. Den tager ved, den her jo. Ja, det gør. Det er sgu lidt noget andet, end det, jeg kører i normalt. Hold kæft, mand. Det kan nu. Det må man nok sige. Ja. Det er ligesom en film. Men du må stadigvæk gerne spørge, når du sidder der. Ja. Nu er det jo bare... Er du nervøs nu? Overhovedet ikke. Er det rigtigt? Fuldstændig. Ja. Jeg kan godt mærke, at jeg er lidt sådan angstprovokeret over det. Altså sådan... Det er fedt. Jamen... nu har du jo ligesom... På nogle af de andre fortalte, at du kunne tænke dig noget bil, og du overvejer lidt bil. Ja. Hvis jeg kunne være med til at skubbe dig lidt i den rigtige retning, ikke at det nødvendigvis skal være den her, nej. Fordi det er jo ikke sikkert, at det her det er din drøm. Altså jeg vil sige, hvis jeg sådan skal komme med mit besøg på, hvad en amerikanerbil er for mig, og hvad jeg gerne vil, så tror jeg, at vi er ude i sådan noget flyderværk som det her. Det tror jeg faktisk. Jeg tror så også, det er nervøs for, hvis man kigger på sådan en bil som den her. Eller sådan den årstal her. Så er det der med, at jeg ikke kan skrue endnu. Ja. Men samtidig så tror jeg også, at det måske er et godt argument for at lære det. Helt klart. Og det er jo lige til. Altså hvis man bare er lidt håndværksmæssigt
så kan man faktisk jo rigtig meget selv. Ja, altså det er jo, bare, det er jo første gang, jeg får lov til at køre bilen ind. Så må vi se, om jeg kan det. Altså, jeg filmer på dig, og så hører jeg efter, om du rammer. Ja. Så ser vi, om indtil videre, så går det faktisk rigtig godt. Og så er det ligesom på mekanikeren, hvor de står og råber, du skal bare holde der. Ja, du godt, hvis du kan rulle over uden at sætte i gang, men jeg tror, vi holder den der. Ja, jeg tænker også, vi holder den. Det var fandme fedt, så. Jamen, tusind tak. Nå, men den er jo, den, ja. Jeg synes, det var det værd. Det var godt. At give dig chancen. Det var fandme godt. Det skal du fandme have tak for. Jamen, welcome. Det var en god dag. Ja. Vi slutter den godt. Ja, det gør vi fandme. Altså, det kan godt være, at min intention ikke var at købe bilen. Men de er blevet lidt større nu, fordi at, det var eddermame fedt. Det var en kæmpe oplevelse. Yes. Og tak fordi, at jeg måtte prøve at køre den. Jamen, du kan bare komme igen, når der er bedre mere, så kører vi en tur igen. Og tusind tak for historien, Søren, og ikke mindst rundvisningen af din Ford. Det har været hyggeligt. Det har været mega hyggeligt. Det har været mega hyggeligt. Jeg glæder mig til mange flere timer sammen med dig. Jamen, det håber jeg i hvert fald også igen. Nu ved du, hvor det er. Ja, og det, lige præcis. Jeg har taget sådan et par stykker her med til dig, som så må du selv bestemme, om du vil hænge dem op, eller hvad du vil. De skal da på vognen. Det er der slet ingen tvivl om. Jeg vil nøjes med den ene af dem, hvis det er. Jamen, der er slet ingen tvivl. Den sidder der. Det skal den. Det gør jo med det samme. Ah, perfekt. Det bliver konge ved siden af den bedste reklame på bilen. Det bliver godt. Ja, næstbedste, undskyld. Det er selvfølgelig fruens. Ja, lige bedste. Præcis. Hovedsponsoren, hun er her. Ja, lige præcis. Så jeg tror også, det skal på en. Men det kan du finde tid til. Det finder jeg tid til. Det er i orden, så. Tusind tak for i dag, og tak fordi jeg måtte komme forbi. Velbekomme, det er fornøjelse. Vi ses sikkert. Det gør vi, helt sikkert.